Vi er i gang med TV-avisen 21. Velkommen til. Der er også grænser for, hvor meget vi kan holde til, og jeg tror, vi er nået der, hvor vi ikke kan mere nu. Opråb fra offentligt ansatte, besparelser i kommuner og regioner sætter kernevelfærden på spil. Sådan lyder det nu i fælles bekymringsbreve sendt til politikerne på Christiansborg. Men finansministeren, han mener, der er penge til det hele. Vi har en økonomi, som gør, at vi i de kommende år vil kunne både styrke vores velfærd med store investeringer, og samtidig også kunne give nogle skattelettelser. Der kom i dag advarsler på skrift i åbne breve sendt til regeringen og Folketinget. Og her står blandt andet: I spiller hasard med vores sundhedsvæsen. Skiftende regeringer har tvunget kommunerne til at presse citronen til det ukendelige år efter år, og nu må I sadle om. Over 250.000 offentligt velfærdsansatte fra både kommuner og regioner, de forsøger dermed nu at råbe politikerne på Christiansborg op og fortælle om en virkelighed, hvor stram økonomi gør det svært at få enderne til at mødes. Og debatten, ja, den bølger jo især efter de seneste dages diskussion om, hvorvidt velfærdsløfter kan følges ad side om side med skattelettelser. Jeg underviser 8. klasse i dansk og i engelsk. Ja, her i lokalet stiller Christina Rinaldo normalt spørgsmål til sine elever. Men i dag har hun også et spørgsmål til politikerne på Christiansborg. Altså, hvor hurtigt skal jeg løbe? Jeg løber rigtig stærkt.